Jeg følger jo en del politikere, både landspolitikere og lokalpolitikere inde på Facebook, og en af dem, det er Ditte Lauritsen, der er medlem af Sønderborg Byråd for Socialdemokraterne. Og nu har jeg ringet til Ditte, for i går så skrev du, Ditte, på din Facebook-side, jeg har haft en af de fedeste oplevelser i mit korte politiske liv i dag. Og Ditte, hvad var det, du oplevede? Jamen, i går der var jeg så heldig at få lov til at overvære fordelingen af det, vi kalder for demokratimillionen i Sønderborg Kommune. Og det er simpelthen vores fælles elevråd for de 17 folkeskoler, som hvert år får 1 million kroner stillet til rådighed, som de så skal forhandle ting på plads til deres skoler for. Og opgaven er simpelthen at ramme millionen, og hvis ikke de gør det, så er der ingen penge. Og i går der startede de på 2,8 millioner, hvor de havde ønsker for fra de forskellige skoler. De har haft en proces ude på hver enkelt skole, hvor de både i ind- og ud- og udskoling og mellemtrin har meldt ind, hvad ønsker vi os. Og så har man prioriteret en liste og meldt den ind, og der var altså ønsker for 2,8 millioner. Og så var opgaven i går i de der 7 timer, de havde, det var at forhandle sig ned til millionen. Og det var bare en fantastisk oplevelse. Det er jo et meget godt billede af det, I faktisk gør til hverdagen, når I forhandler i byrådet, ikke? Fordi alle har jo nogle ønsker, og det kunne jo være fedt, hvis vi bare kunne indfri dem alle, men sådan fungerer det ikke. Nej, og det er nemlig lige præcis en af tankerne med den her demokratimillion. Det er jo at styrke demokratiet og styrke de unges forståelse af demokratiet og hvordan processerne er. Men så er det jo også at styrke forståelsen af, hvad vi har af midler og hvad det egentlig koster at lave en bålhytte eller købe nogle stole eller sådan noget. Og det er det her projekt bare virkelig, virkelig godt til. Hvordan tager de her unge mennesker? Altså er der skænderier, eller tager de det sådan meget stille og roligt? Flemming, jeg lover dig, det var fantastisk at være vidne til de første, jeg kom til middag eller sådan noget, og var der de sidste 2 timer, og jeg var dybt imponeret over den disciplin, der var, og hvordan de lyttede til hinanden, og så er jo sådan noget med, så melder de jo ind, vi kan godt undvære den her trampolin, eller vi kan godt undvære den her rutsjebane, eller vi kan godt skære ned på det her budget, og hver eneste gang blev der klappet, når der var nogen, der tog ind for holdet, men da vi nåede den sidste halve time, eller sådan noget, så begyndte bølgerne at gå højt, så synes jeg kunne genkende, når det spidser til i byrådets budgetforhandlinger. Men ramte de så den her berømte million? Der skete simpelthen det fantastiske, at jeg tror, det var 10 minutter før, de har jo en deadline, der hedder kl. 2, og 10 minutter før, der manglede de stadigvæk 50-60.000, og nu må man jo ikke referere for lukkede møder, men jeg tror godt, jeg må fortælle, at så var der simpelthen en af de her skoler, der virkelig bare meldte sig til at ofre sig. De havde fået en rigtig fed aftale, og lige pludselig så var de faktisk klar til at droppe deres ønsker og tage et af de noget billigere ønsker, sådan så de kom under millionen. Og det fedeste, det var bare, at stort set alle andre skoler, de med det samme meldte ind, det skal I bare ikke gøre, og så får I for lidt. Og så meldte alle folk på banen igen med et par tusind, så fandt de alle sammen lidt, de kunne undvære. Og så kl. 1:02, der ramte de millionen. Så det var meget tæt på. Jamen, og så jublede de jo alle sammen. Jamen, det var virkelig en af de største oplevelser, jeg har haft i det her politiske liv. Det mener jeg virkelig. Jeg blev sådan helt rørt over den der solidaritet, der var. Det er jo ikke første gang, det sker det her, og jeg har også været med til en af de her. Det er meget levende, altså. Det er sjovt at se, hvordan de kan lave aftaler bag om hinanden og sådan noget. Men alligevel, ja. Ja, alligevel på en god måde. Det er lidt ligesom politik, faktisk. Ikke? Det er jo fantastisk at se dem, ikke også? Altså, så løber de ud og skal lige snakke med skolelederne, og må jeg gå lidt længere ned, og så står de lige i korridorerne og aftaler den ene skole med den anden. Hvis nu I siger sådan, så siger vi sådan. Og jamen, det var fuldstændig fantastisk. Der blev regnet og regnet på deres regnmaskiner, og jublen ville jo ingen indsat, at de så ramte den der million. Det her til sidst, så skal jeg lige høre, gør I det her, fordi I gerne vil have flere til at blive politisk engageret? Vi gør det her, fordi vi gerne vil have flere til at være engageret i vores samfund, og jeg bliver jo sindssygt stolt både af de her unge mennesker, men jo også af vores folkeskole, for det er jo lige præcis det her, folkeskolen skal. De skal jo ikke kun lære dansk matematik, de skal jo danne vores unge mennesker, og det synes jeg, det her er et ret godt eksempel på, at det gør de hver eneste dag. Så til sidst vil jeg lige komme med et forslag. Jeg synes, I skal lave noget, der hedder Radiomillionen, og så, kan jeg, så sætter jeg mig hen og forhandler med mig selv om den million der. Det synes jeg, vi skal prøve. Jeg skal tage det med budgetoplægget, Flemming. Ja, gør det. Lidt. Det er rigtig fint. Men tak, fordi du lige ville fortælle om den her, som jo er en fantastisk oplevelse. Tak for det. Ja, selv tak. Hej. Godt på vej med Flemming. Als Classic FM.